opstandne Herre og frelser, du som selv er til stede i blandt os, med al din kærlighedsrigdom. Giv os at modtage dit læne og blod til din ihukommelse og til stadfæstelse i troen på syndernes forladelse. Rens os for synd og styrk os i det evige livs håb. Giv os at vokse i kærligheden og lad os med alle troende blive et dig, ligesom du er et med faderen. Og vi skal sammen bede faderen. Mor far, du som er i himlen, helliget blive dit navn, komme dit rige. Se din vilje, som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Lid os ikke i fristelse, men fri os fra det onde. For dit er riget, magten og ære i livet. Amen. Jesus Kristus, i den nat, da han blev forrådt, tog brødet, takkede og brød det. Gav sine disciple det og sagde, tag dette og spis det. Det er mit læme, som gives til jer. Gør dette til min ihukommelse. Ligeså tog han også bæret efter måltidet, takkede, gav dem det og sagde, drik alle heraf. Dette bæger er den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Gør dette, hver gang I drikker det, til ihukommelse af mig.